immunforsvaret. Immunforsvaret eller immunsystemet består af specielle organer, vævstyper, proteiner og celler, som beskytter kroppen mod infektioner på grund af mikroorganismer. Immunsystemet spiller også en central rolle ved betændelsessygdomme, som ikke skyldes mikroorganismer. Immunsystemet har mange forskellige beskyttelsesmekanismer. Der kan også være fejl i immunsystemet, som medfører, at kroppen angriber sig selv. Immunsystemets opgave er at beskytte kroppen imod fremmedstoffer og mikroorganismer, som f.eks. bakterier og virus. Ofte omtaler man immunsystemets virkning som kroppens immunforsvar, som om de indtrængende stoffer og organismer var kroppens fjender. Dette krigeriske billede er tæt på virkeligheden, idet immunsystemets bekæmpelse af mikroorganismer kan være afgørende for, om man overlever en infektionssygdom. Det kendes blandt andet fra sygdommen AIDS, hvor patienter kan dø som følge af infektioner, som ikke kan bekæmpes, fordi AIDS-virus netop ødelægger vigtige dele af immunsystemet. Immunsystemet fungerer ud fra to overordnede principper. For det første kan nogle af immunsystemets celler skille mellem kroppens egne molekyler og celler og de, der er fremmede for kroppen. Det er et vigtigt princip, da det forhindrer immunsystemets celler i at anrette skade på kroppens egne bestanddele. Det andet princip er, at nogle af immunsystemets celler kan huske, de har en slags hukommelse, og kan således genkende de fremmede elementer efter at have mødt dem første gang. Det medfører, at immunforsvaret kan arbejde hurtigere ved andet møde med de kropsfremmede elementer end ved det første møde. Det aktive immunforsvar. Fremmedstoffer og mikroorganismer, der har haft held med at komme forbi de fysiske og kemiske barrierer, vil inde i kroppen blive udsat for aktivt angreb fra kroppens ædeceller, fagocytter. Fagocytter er hvide blodlegemer, der som alle andre blodceller dannes ud fra stamceller i knoglemarven. Herfra sendes de ud i kroppen med blodet. Der er to typer fagocytter. De små granulocytter, som også kaldes mikrofager, der cirkulerer med blodet, og de større makrofager, der dannes ud fra cirkulerende monocytter. Makrofagerne slår sig ned i kroppens forskellige væv, især i lymfeknuder, lever, milt og lunger. For både mikro- og makrofager gælder det, at de er i stand til at skelne mellem kroppens egne stoffer og fremmede stoffer. Det passive immunforsvar. Huden er et eksempel på en barriere, der fungerer både fysisk og kemisk. Den beskytter kroppen mod fremmede stoffer ved sin ugennemtrængelighed for især vandopløselige stoffer. Den beskytter også kroppen imod mikroorganismer, der normalt ikke kan trænge igennem en hel og sund hud. Desuden vil udsondringer af fedtsyre og mælkesyre fra hudens fedtkirtler medføre en surhedsgrad på en pH af 3-5, der slår mange bakterier ihjel eller hæmmer deres vækst. Mikrofager vil udgøre det første forsvar, hvis mikroorganismer, f.eks. via en rift i huden, kan trænge ind i kroppen. Mikrofagerne vil bevæge sig hen til det beskadigede væv på grund af en kemisk tiltrækning fra stoffer, som de beskadigede celler udsender. Hvis mikroorganismerne formerer sig, opstår der en infektion, det vil sige, der dannes betændelse. Den substans, der dannes ved betændelse, kaldes pus, og den består hovedsageligt af døde mikroorganismer og mikrofager.